Det vi gør i dag, det er, at vi laver en event, en begivenhed ud af, at man kan nytegne og gentegne sæsonkort til vores kampe på MCH Arena. Der er pokalen. Ja. Vi skulle næsten ned og se pokalen. Så er der her, Magnus. Jeg tror, den var meget mindre. Jeg synes, den er sådan lidt mere vaseformet. Der står ikke FC Midtjylland endnu. Der står kun 2014. Der står ikke 15 endnu. Kunne de måske godt lige have skrevet på den. Jeg synes godt nok, man sidder lidt lavt. Men nu er man selvfølgelig også lidt højere som fodboldspiller. Selvfølgelig. Altså, vi vil rigtig gerne, at folk kommer hjem efter sådan en dag som den her og siger til deres naboer, ja, og så var jeg på stadion, og pokalen var der, og dem fra administrationen kunne jeg snakke med her. Jeg var også i omklædningsrummet. Altså, vi skal være tæt på folk i deres dagligdag. Det er der står Sleje, August. Og Christian Bak, han er der. Christian Bak, han er sådan en type, der ikke er bange for at slå sig, og kan nemt løbe ind i en mand. Sleje, ham har jeg bare altid godt kunne lide. Ja, og Sisto, han kommer jo fra Tjøring, så de andre, de er jo selvfølgelig også gode. Men det var nok herinde, de holdt fest efter de vandt den sidste dag. Må jeg godt forestille mig. Også hvis man skal have markaterne til sæderne. Skal man så om på den anden side? Nej, vi er oppe på første op ved sæsonkort deroppe. Tak for det. Det var han navn på. Ja. Vi skal over på den anden side. Der ligger sådan en små stykke guld overalt. Så er det opgang 8. Er det her? Der! Sidder den fint? Ja, den er perfekt. Så er vi klar. Så sætter man sig bare her og venter på, at der bliver scoret igen og igen.